Din mobil. Du kan ikke leve uden, og du ved altid, hvor den er. Dit betalingskort derimod har det med at gemme sig, når du endelig skal bruge det. Så hvorfor ikke bare gøre det hele lidt nemmere og betale med mobilen? Det kan du nu. Må vi præsentere Pay, en app, der gør det muligt for dig at betale med mobilen. I øvrigt kan du sende penge til dine venner og betale via sms, uden at det går over din eller firmaets telefonregning. Når du køber noget online, slipper du for at spilde tid på at finde kortet frem og indtaste alle dine kortoplysninger. I stedet for bruger du dit telefonnummer og en 4-cifret PIN-kode, som nemt og sikkert gør arbejdet for dig. Du kommer i gang ved at downloade appen. Tilmeld dig med dit NemID og tilknytte et betalingskort. Med Pay er dit betalingskort altid lige ved hånden, uanset hvor du befinder dig. Kig dig omkring og se for dig selv. Hvad er tættest på dig lige nu? Dit kort eller din mobil?